Det vi nu skal i gang nu her, det er, at vi skal tale om invitationen, og det gør vi på den her måde, at vi bruger en ID-kode. Og det ved jeg ikke, om I kender, men det er jo en lejende måde igen også at tale om et emne på. Gitte, det sidder lige at tage skiltet her. Så det, som vi gør nu her, det er, at vi skriver simpelthen invitation. Sådan. Ja. Opgaven den går nu ud på, at nu skal vi finde ud af, jamen, hvilke elementer indgår der i invitationen. Det prøver vi at snakke om, og så fylder vi de her felter ud, og så bagefter så trækker vi dem ud her, og så arbejder vi lidt videre med dem der. Det vil sige, at vi kan skrive noget på en seddel, og så sige det højt, og så hænge den op, ja, for eksempel. Ja. Jeg har måske tænkt invitation mindre fysisk, altså sådan imødekommende. Jeg tænker på sådan noget med de følelser, en invitation vækker. Er det du inviterer nogen, så er det fordi, du gerne vil, ja, opnå opmærksomhed, ja, fra nogen, eller, ja, du vil gerne noget sammen, ja, med nogen. Ja. Jeg tænker også, der er også lidt med, hvordan man inviterer. Altså, ja. Om man går hen mundtligt. Ja. Altså, nu har vi fundet 8 dele omkring det her invitationen. Så nu kan vi tage, Michael, vil du prøve at flytte dem ud på de forskellige? Hvis du flytter den der derude, ikke? Ja. Og den der derop. Mm-hmm. I en fokusgruppe. For at, ja, så finde ud af noget, ja, af det her også. Ja. Jeg tror ikke på, at jeg kan gøre det lige. Det er klart. Præcis. Ja. Så hun laver det helt store billedshow, ikke? Ja. Og vi er 3 familier, der kan synge. Ja, så det involverer gæsterne der. Ja. Ja. Nu stopper hun også. Så nu var det ikke den svære, heldigvis. Nej, det var faktisk min, ja. Den har I til gode, så. Hvad ser I nu, når I står og kigger på jeres billeder? Jeg tænker lidt, at vi allerede, lige før vi trådte tilbage, sikrede os, at vi faktisk havde et sammenhæng mellem de to ting, vi nåede. Metareflektionerne, ikke? Men, men det er nok, hvor vi har været inde og konkretisere. Hvilke tanker har vi så nu omkring det her med invitationen? Vi kunne også tage hver enkelt seddel og arbejde videre for det, hvis det er, man følger det, der ligger op til i ID-kuglen. Sige, okay, hvilke opgaver ligger der, hvilke flere idéer får vi osv.